det hedder. Jeg vil gerne vise jer, hvordan det er, man tegner art og tech. Og vi er jo så nået til en træer, og jeg er glad for at lave art og tech. Men jeg viser jer, hvordan man tegner damer, og så noget. Nu går jeg tilbage til det med damer, og så hvis man laver tykke damer, det er næsten det samme, men det er alligevel sjovt. Så nu går jeg så i gang med først, som er så vanligt, at tegne skelettet. Og jeg starter med hovedet, og så kan man altså tegne hovedet til. Jeg hælder den her blyant fra New York, og den dufter af kanel. Så halsen som normalt. Så skuldrene her. Så armene, som der er de lange arme. Så den runde cirkel. Så egypterarmen. Som jeg kalder det for. Og hende her, hun bliver så skævt. Så det andet ben skal være lige ned. Og hun får også en cirkel på hver ben. Og så trekant til fødder, som I kan se. Så den anden fod. Den vil jeg gerne have, skal være lige ud sådan her. Og så kommer jeg jo bare i gang. Først, så vil jeg gerne vise jer, hvordan man tegner maven, for det er sådan, der man sådan går ud på. Først, så gør man det, at man tegner en rund cirkel her. Så, rund cirkel. Og så tegner man babelutterne, som går næsten hele vejen ned. Og når man er tyk, har man faktisk næsten altid meget store babelutter, mindre man er heldig, eller uheldig, som nogen kalder det for. Eller har opereret dem. Så hun får store bryster. Så tager man skuldrene op. Så hofterne. Og så tegner jeg benene op. Og de går faktisk lidt ud her, på grund af at hun er tyk. Så er de også ret store her, men så går det heller ikke så meget ind der. Så går det også rigtig meget ud her. Sådan der, og ved skinnebenet også. Det var måske lige lovligt meget. Ja, jeg har ikke verdens bedste viskeleder. Og som I måske ved, så ønsker jeg mig en lille staffeli, så jeg ikke behøver at holde den her hele tiden. For ja, man får lidt ondt i armene. Så også her, så kan jeg godt se, at hun begynder at se lidt tyk ud nu. Så tegner jeg lige sko lidt færdig her. Sådan der. Så gør jeg også den her færdig. Sådan der. Så jeg vil gerne have til, at det skal være en slags gummisko, men det kan man så, whatever. Så tegner jeg armene. De går sådan lidt bag i brysterne her, fordi vi ser en forfra. Så skal man også huske at gøre dem lidt buttet, så hendes hånd er også sådan måske er lidt stor. Fordi hvis man gør en buttet over det hele, så ligner det ikke, at hun er gravid. Så kun gør en buttet på maven, eller tyk på maven, så ligner det jo bare, at hun er gravid.
Og det er jo ikke meningen. Men vi kan jo også godt tegne en gravid dame. Det blev lidt tynd her, ja, den ene arm her. Så det kan man lige lave om. Så går vi til maven. Og med, ja, lige om lidt går vi til maven i hvert fald. Ups. Så ved maven, så tager man jo bare den her som sædvanligt. Og tager rundt om der. Og så helst ikke for meget ind her. Men lidt skal den jo gå ind her. Sådan der. Nu er en dame. Og så går vi lige om lidt videre til noget andet. Så nu skal vi så tegne halsen her. Den skal jo være sådan der. Men hovedet skal faktisk kunne være 8 gange i. Så vi ser lige her. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gange kan den. Så vi gør det lige lidt mindre. Det skal lige lovligt smalt. Ja, nu skal vi resten ud her. Det er mit dårlige viskelåder. Så. Det bliver fint nok sådan her. Så tegner vi som sædvanligt et kryds i hovedet. Ja. Ja, det er helt fint med en side, Skal jeg bare lave kryds. Hvis det var et barn, tegner man nedenunder, men fordi det er en voksen, så tegner vi det oppe her. Og hun får lidt store øjne, men hun har sikkert også fået en operation eller sådan noget. Fordi hun tænker meget på sine øjne. Så kan man lige gøre dem sammenhængende her. Så får hun lige en af de store næser her, for jeg elsker simpelthen store næser. Det er det bedste, jeg ved i hele verden. Nej, det er bare det, som hele tiden tegner. Og hende her, hun har jo så tilfældigvis også læbestift på, fordi hun prøver simpelthen at se smuk ud, selvom hun er så fin, ikke? Hun er så fin. Den har en form, når man er tyk her, synes jeg. Og hende her, hun får så ikke pagehår. For det bliver simpelthen for almindeligt. Hun får måske sådan lidt pigehår. Så går det halvdelen af det langt hernede. Og det andet, det går om bag her. Sådan der. Og så giver vi hende lige lidt tøj på. Hende her, hun får påfærmer. Meget store påfærmer. Og når jeg siger meget store, mener jeg rigtig store påfærmer. Som der er nogle få, der ved. Som der har set mig før. Går i skole med mig. Jeg glæder mig til, at jeg skal gå i de voksnes rækker. Ej, det gør jeg ikke. Jeg er fuldkommen ligeglad med min konfirmation. Eller nej, selvfølgelig. Glem det bare. Jeg er ikke ligeglad med min konfirmation. Okay. Lige nu er jeg ligeglad. Ja, det gider jeg ikke at snakke om. Og påfærmerne, de skal være sorte. Bliver mig træt i hånden. Ja, de bliver sorte. Sådan der. Og så bliver trøjen stribet.
Sådan der. Sådan der. Og så får hun hende her joggingbukser på. Og de joggingbukser er jo faktisk ret store i det. Så hun går ikke så meget op i bukser. Og sådan her ser den færdig ud. Hun har fået et par fine sko, fået et lidt større hoved, visket ud, så har hun fået sig en lille ven, en lille kanin. Jeg er ikke så god til at tegne kaniner, men det var alt for